Oh, jeg er Sydney. Jeg håber, du er fra Sydney. Er du måske fra Sydney? Jeg tror ikke, du er fra Sydney. Lalalala. Vi skal fylde mere krop. Nej, vi skal fylde mere vin, end vi kan rumme. Der skal lurpak til at møde Rafik Petersen. Jeg er ikke min Nick. Altså det her live music video med Chris Palmgren. Den her girl du Chris Palmgren. Hammer. En verden af liv, hammer. Jeg stripper, hammer. Og jeg er ikke kris og chokoladefabrik. Nej, hammer. Er du ensom? Ellers på bolle lise rønne. Eller er du ensom? Jeg tror. Hey, Martin fra jobtræning, kan du rumme det? Striber today, jeg striber med de samme, for jeg striber og striber ovenpå på mit dister pølse. Jeg pleaser, når jeg stripper. Ups, jeg plipper, stripper. Ja, jeg stripper med det samme. Stripper, land. Hvad sagde du? Tog køer frem.